Mit navn er Torben Bakke. Jeg er advokat og partner i TVC advokatfirma, hvor jeg leder vores skatteprocesafdeling, hvor jeg har fornøjelsen af at lede 15 dygtige jurister, der ikke laver andet fra morgen til aften end at føre skattesager. Vi har løbende ansvaret for at føre mere end 1000 forskellige skatte-, afgift-, moms- og toldsager, lige fra kommunikation med skat til ultimativt at føre sagerne til Højesteret. Herudover så er jeg ekstern lektor i skatteret og forvaltningsret på Aarhus Universitet. Jeg har fornøjelsen af i det følgende at gennemgå det kursus, der hedder Bevis i civile skattesager, hvor vi kommer rundt omkring en masse i praksis meget relevante problemstillinger, der handler om, hvordan man håndterer den situation, at der er tvivl om, hvad der i forhold til skatte, moms, told eller afgiftsansættelsen er det korrekte faktum. En tvist med skattemyndighederne handler meget ofte om, hvad der i realiteten er det rigtige faktum, der skal lægges til grund, og i sjældnere tilfælde om, hvordan man skal læse og forstå lovgivningen. Og formålet med det her kursus er altså at klæde folk på i forhold til, hvordan man fastlægger det inden for skatteretten relevante og korrekte faktum. Jeg ønsker jer god fornøjelse med kurset.